Vi stiller et spørgsmål. Hvad er det værste, der kan ske med den konflikt, eller de forhandlinger, der er mellem PLO og Danske Regioner? Så sagde han, det værste, der kan ske, det er, at der ikke kommer en konflikt. Og Janni, du kører jo vagtlægekørsel. Så siger vores jurister, at så må du ikke være med under denne sag. Det er godt. Det accepterer du. Rolig. Og så er der det med samarbejdet med PLO, at selvfølgelig skal vi samarbejde godt med PLO, og man kan altid sige, okay, den udmelding og den måde, det er blevet meldt ud på, det kunne have været bedre. Det er nu engang bare vilkårene i et politisk system, at når man laver den her type politiske aftaler, så er man ikke herre over præcis, hvordan at det så bliver meldt ud, og man kan ikke ligesom holde den beslutning tilbage til, at man får arrangeret et møde med PLO og orienteret dem. Sådan er det vilkårene i et politisk system, men det kunne man da godt sige, det kunne da måske have været bedre. Uanset hvad, så er det rigtig vigtigt, at vi bestræber os på et godt samarbejde med de praktiserende læger og PLO fremover. Ikke mindst fordi vi har brug for de erfarne læger, der er i systemet nu, til opbygning af vores egen lægevagt. Så skriver de praktiserende læger, at de jo ikke er forpligtet til at deltage i lægevagtsbetjeningen. Nej, men altså, der er penge i lortet. Altså, jeg har sådan set aldrig mødt en læge, der ikke var til side at tjene nogle penge. Aldrig. Vi havde Karl Holst på besøg i et venstremøde her. En liberal mand, der er regionsrådsformand for Region Syd. Og Region Syd, Danmark hedder den ovenkøbet. Og vi stiller et spørgsmål. Hvad er det værste, der kan ske med den konflikt, eller de forhandlinger, der er mellem PLO og Danske Regioner? Så sagde han, det værste, der kan ske, det er, at der ikke kommer en konflikt. Læger er ganske rigtig enormt dygtige. Min egen mor tilhører gruppen, og det er jeg meget stolt af. Men de er også utroligt dygtige til at varetage deres egne interesser. Og så den sidste ting, det er, at i den her sag, som jeg synes er vigtigt at få frem, og som der ikke rigtig er blevet sagt, det er, at besparelser er ikke alt i politik. Faktisk så er muligheden for et mere fleksibelt system, og et system, der passer bedre til borgernes behov, også et meget agtværdigt mål, uden at det behøver at handle om vi sparer flere eller færre penge. Det har jeg, fordi jeg bryder mig ikke om, når man sådan gang på gang meget nedværdigende taler om andre mennesker. Det er ikke så mange måneder siden, vi nede fra Dansk Folkepartis hjørne kunne høre behandlersygeplejersker, da vi drøftede det, fremstillede sådan nærmest som sådan nogle små yndige tutte-nutte-putter, der kom med et lille lyserødt plaster og satte på et yndigt lille sår. Jeg synes bare, det er vigtigt at konstatere, at de praktiserende læger synes at være ved at male sig selv op i et hjørne. Og det kommer vi måske også til at gøre ved at tale det arbejde, som også gøres godt af de praktiserende læger, og få talt det ned. Det er sikkert naturligt, når man står i en konflikt, som vi står i nu. Men jeg synes, det er vigtigt også at sige, at rigtig mange praktiserende læger gør det ganske fortrinligt. Til de praktiserende læger, slap nu af, lad nu være med at få det store skrigeri alt for stort eller for højt op, som det i øjeblikket er på Facebook. Ja, jeg er efterhånden lidt bekymret over den her region, fordi de er i gang med at nedlægge mange af de private aktører inden for sundhedsvæsenet, samtidig med, at regionen holder det offentlige sundhedsvæsen i meget stram snor. Det kræver større effektivitet, samtidig med nedskæringer, hvilket kan medføre endnu flere fejl, som vi før her i regionen har talt om, vi vil gerne have nedbragt. Det hænger ikke sammen. Regionsrådet fik at vide, at nedlæggelsen af de private patologer vil give en udgift på 8 millioner og en besparelse på 5 millioner. Men alene erstatningen til de private patologer var jo 20 millioner, så det regnestykke hænger ikke sammen. Det sidste skud på stammen er nu, at de privatpraktiserende læger ikke længere kører lægevagt. Det var noget, de kunne læse i pressen. Altså ikke med et møde inden, ikke en orientering af lægerne før, og det er ikke ordentligt samarbejde. Det er ikke noget, der beder om et samarbejde. Samarbejdsudvalget med de praktiserende læger sad og kommenterede, og vi måtte meget beklage den uheldige fremgangsmåde. Nu skal regionen selv køre. Hvad er fordelen, kan jeg ikke umiddelbart se. Og så vil jeg sige, at der er jo lavet en undersøgelse, der viser, at privatpraktiserende speciallæger i virkeligheden er billigere end hospitalslægerne.
Så jeg synes, vi skal passe lidt på med at kaste alle de privatpraktiserende læger for had, fordi det synes jeg ikke, at de fortjener. De fleste ting har nuancer, og det her har som så meget andet både sine fordele og ulemper. Det er derfor ikke verdens undergang. Selvom jeg alligevel er bekymret for de misforståelser, der kan opstå i en telefonsluse, og over den sociale skævhed, der kan ligge i en visitation, hvor den borger, der er bedst til at forklare sig i en telefon, nok også kommer længst. Gentagne gange har vi her i Regionsrådet hørt Socialdemokraterne tage skarp afstand fra visitation til akutmodtagelserne. Socialdemokraternes hovedargument har været, at en visitation ville være i klar modstrid med sundhedslovens ord om fri og lige adgang til sundhedsvæsenet. Så må man også sige, at det er altså et problem, at vi her træffer en beslutning, som vedrører de praktiserende lægers organisation, uden overhovedet at have været i dialog med de praktiserende læger. Og de praktiserende læger kan så læse om det i dagspressen. Jeg ved godt, at det efterhånden er blevet en vane i Region Hovedstaden at gøre den slags, men det gør det altså ikke bedre. Jeg synes også, at man i sådan en sag som denne her, som jo har en vis rækkevidde i forhold til borgerne, der var det på sin plads at høre borgerne. Det er desværre også blevet en rigtig dårlig vane her i Region Hovedstaden, at vi træffer meget vidtgående beslutninger, uden at høre borgerne, hvad de mener om det. På forretningsudvalgsmødet fik jeg at vide, at hvis borgeren udtrykker ønske om at få lov til at tale med en læge, når vedkommende ringer til 1813, så ville man betragte det som sådan en almindelig konduite, at borgeren fik lov til det. Men igen, hvad med den borger, som ikke tænker tanken, eller den borger, som bare regner med, at de oplysninger, som sygeplejersken giver vedkommende, er rigtige? Den borger, som ikke er stærk nok til at bede om at få lov til at tale med en læge, hvad med den borger? Og jeg mener faktisk ikke, at sygeplejersker er i stand til at diagnostisere, og hvis man ikke er i stand til at diagnostisere, så er man heller ikke i stand til at vurdere, om en læge skal tilse en patient. Jeg tror også, det her er utryghedsskabende. Jeg tror, der er rigtig mange børnefamilier, rigtig mange ældre patienter, som har følt en ro ved, at de har haft muligheden for at kontakte lægevagten, og der komme i kontakt med en rigtig lyslevende læge. Jeg synes, at noget af det, der har været rigtig trist i denne her sag, det er, at det virker som om, at der er kommet en meget, meget dårlig kemi mellem de praktiserende læger på den ene side og regionsrådet på den anden side. Den meget dårlige kemi kan man altid diskutere, hvem der har ansvaret for, men jeg vil tillade mig her at mene, selvom jeg givetvis ikke gør mig mere populær, at regionsrådets medlemmer har en betydelig rolle at spille i den sammenhæng. Jeg synes simpelthen, den måde, at vi taler om de praktiserende læger på, ofte har været urimelig, nedladende, og simpelthen handler om, at man enkelte dårlige praktiserende læger, som ikke lever op til de krav, som vi gerne vil stille herfra, har gjort, at man har fået sådan et dårligt indtryk af de praktiserende læger. Jeg tror, at langt de fleste praktiserende læger, de er dygtige mennesker, som gør et meget, meget stort stykke arbejde for deres patienter. Og jeg kan altså sige fra Dansk Folkepartis side, at der har vi altså ikke nogen lyst til at udpege de praktiserende læger som bussemænd. Vi synes sådan set, at de overordnet set gør et rigtig godt stykke arbejde. Vi har heller ikke nogen planer om at nationalisere dem, eller noget som helst andet mærkværdigt. Det har vi vitterligt ikke. De praktiserende læger har jo også i den her sag peget på, at erfaringerne fra udlandet tilsiger, at vi måske skulle overveje en ekstra gang, om det her nu er den rigtige løsning. Fordi man der ved, at det her noget lignende har betydet, at man har fået meget dyrere tilbud og meget dårligere tilbud til borgerne, end det man har i dag. Jeg synes i hvert fald, at vi skal tænke os rigtig godt om, inden vi gør det her. Og derfor vil Dansk Folkeparti også stemme imod det. Jeg synes, det er lidt besynderligt, at Thor Grønlykke han siger, at fremover så skal vi have et rigtig godt samarbejde med de praktiserende læger. Det bedste, man kan gøre for at få et rigtig godt samarbejde med folk, det er efter min mening ikke at sparke dem over skinnebenet, og så fortælle dem, at så skal vi bagefter have et rigtig godt samarbejde med jer. Og det har vi altså her i regionen gjort flere gange, også med Helsingør Hospital, og altså nu i denne her konkrete sag. Jeg synes, at det her beslutningsgrundlag, det er ikke godt nok til at træffe så vidtgående en beslutning på baggrund af, så vi kan fra Dansk Folkepartis side ikke sige andet, end at vi ikke støtter sagen, som den foreligger.